Hej igen, og velkommen til dagens anden undervisningsvideo. Denne måske lidt kortere, mindre faglige, guider jeg ud i at prøve selv, fordi at nu skal vi i gang med at programmere. Hvad er det? At programmere, det betyder at kode. At lægge handlinger i kø, sådan at når de bliver udført i den rigtige rækkefølge, så sker der det, man gerne vil have. Jeg vil nu tage min højre hånd, bevæge den mod højre, gribe efter det, der ligger på bordet, føre det op mod mit ansigt, og tage det på. Er du klar til at programmere? Nej, det er faktisk ikke. Jeg skal nødt bruge pirathatten. Jeg skal ikke bruge nogen af delene her, men pointen er, at man behøver ikke at være klog. Man behøver heller ikke at være en pirat. Men der er faktisk noget, der hedder Coding Pirates, som er for en slags klub for børn og unge, der godt kan lide at programmere. Prøv at tjekke dem ud på nettet, hvis I synes, det her er sjovt, fordi de har alle mulige sjove ting, man kan se og tilmelde sig og lære af. Men vi skal lave noget begynderprogrammering, og det skal vi i Scratch. Så vi skriver Scratch. Så er det den øverste, der kommer frem her. Og i videoen her, der vil jeg egentlig bare vise jer, hvordan I kommer ind. Hvis jeg ikke har lavet en Scratch før, så går jeg ind her og siger, meld dig ind i Scratch. Og Scratch, det betyder jo ligesom fra begyndelsen, så man kan lave et eller andet ud af ingenting. Vi skal bruge et brugernavn. Jeg vælger onkel Ryan. Kodeord. Kan I se? Det er super fedt. Så tror jeg lige, jeg bliver nødt til at tage et andet. Så siger vi brille. Brillepirat. Brillepirat. Næste. Jeg bor i Danmark. I hvert fald lige nu. Jeg er født i september 1987. Og jeg er mand, tror jeg. Og mailadresse er konto. Velkommen til Scratch, onkel Ryan. Kom i gang. Så er jeg inde, klar til at lave mit første Scratch. Godt. Så skal vi til at lave vores første Scratch, og det kan være, at billedet af mig er forsvundet. Det ved jeg ikke, om det er, men jeg har lige prøvet at fjerne det, fordi jeg har brug for at kunne se hele min skærm. Nu skal vi herind i Find på, og så åbner der sig vores første Scratch. Og her, der har vi det område, vi skal kode i, og herover der har vi scenen, hvor vi kan få ting til at ske. Og lige nu, der har vi vores figur, så katten, som er vores eneste figur, vi kan programmere på. Men vi kan altså lægge andre ting herned, så vi kan programmere på flere ting, hvis vi vil have det. Og alle de ting, vi programmerer på, dem kalder vi for sprites. Den her, den hedder så sprite 1. Jeg kalder den kat. Det bestemmer jeg selv. Det fungerer ligesom et koordinatsystem, hvor den her står i 0,0. Så det her, det er større tal, mindre tal, større tal og mindre tal. Så jeg udvider lige til hele min skærm. Nu kommer jeg til at hoppe lidt mellem det her vindue og så opgaven. Og jeg vil kun lige vise starten af opgaven. I skal lige herned her til tilføje udvidelser. For I skal bruge den udvidelse, der hedder pen. Godt. Så går vi tilbage på vores opgave.
Vi skal få katten til at tegne et kvadrat. Så vi skal finde et script, og vi skal finde hændelser, og vi skal vælge en blok, som hedder, når du klikker på den grønne pil, eller det grønne flag, så sker der noget. Så vi skal finde hændelser, når der klikkes på det grønne flag. Så trækker jeg bare den der ud. Så nu vil vi gerne have, når vi trykker på det grønne flag, så sker der et eller andet. Så under pennen, så skal vi vælge sætte pen ned. Vi går ind til pen, siger pen ned. Så skal vi have nogle bevægelser på. Så skal vi have katten til at gå 100 trin og dreje 90 grader. Så siger vi gå 100 trin og drej 90 grader. Så kan vi prøve at se, hvordan det virker. Hvis det kan vi trykke på det grønne flag. Så gik den 100 trin og drejede 90 grader. Og hvis jeg trykker et par gange, så har den tegnet et kvadrat. Så langt så godt. Så kan det være, at man kan få den til at gentage det nogle gange, så den tegner hele kvadratet i en. Men det kan I sådan set bare fortsætte med hernede. Og så kan man måske ende med, at den kan lave sådan en her. Det vil vise sig. Men jeg ved, at det her det er svært for nogen. Så ligesom sidst, hvis I har brug for hjælp, så find Anne, mig eller en af de 3 praktikanter. God fornøjelse.